I starten jeg bliver lidt nervøs, men når jeg er i gang med at snakke med lærerne og vejlederne, jeg bliver ikke nervøs mere. Fordi jeg kender også lærerne også kender mig. Så det er mega fedt bagefter. Grunden til, at jeg egentlig var så nervøs, det er jo i forhold til mine forventninger til mig selv, og hvor meget jeg egentlig kan. Men så indså jeg efterhånden, da jeg bare sad og snakkede med lærerne og vejlederne, at det er jo lige så meget en hjælpende hånd på, at også måske noget, at man kunne koble noget teoretisk på noget praksis. Man er her for at lære, og da jeg indså det, der var det meget mere afslappende. I samtalen finder jeg så ud af, at det slet ikke var så slemt, som jeg troede, det var. Fordi at, det var jo et velkendt ansigt. Det var en lærer, jeg havde haft før, og det var egentlig, da vi først gik i gang med snakken, så var det faktisk ikke så slemt alligevel. Og det var egentlig bare en samtale om at få teori kobles på praksis. Her skal man jo bare kunne stille de gode spørgsmål, få lidt mere teori, få det ind under huden igen. Det er jo det her med at bruge det i praksis. Og det er jo så smart tænkt, at det giver mening, at vi skal have skolen med ud på praktikken. At vi ikke glemmer, eller det ikke føles som to vidt forskellige ting, der kører sideløbende. For mig gav det en sammenhængsmening. Det var en god idé, jeg snakkede med min vejleder, hvad skal jeg sige, da det var, vi har aftaler med skolen. Det giver god mening over for mig. Fordi nogle gange, det er lidt svært, når du har teori, hvordan de kobler det i borgeren.